Hvem er holdets største Messi-fan? Messi-fan? Kevin Tjempe. Hvem har den dårligste musiksmag? Kvist, det kan godt være en lidt blandet omgang, så han får den. Hvad hører han? Det bliver lidt en føler en gang imellem inden kamp, du ved. Der skal man bare have noget der sætter hjernen et andet sted, og det bliver sgu lidt for følsomt. Hvem bruger længst tid foran spejlet inden en kamp? Inden en kamp? Ja. Jeg vil sige, det kunne godt være en Simon Hedlund. Altså hans hår, det står bare knivskarpt til kamp, men jeg vil så sige alle de andre dage på ugen, der står det bare ud til alle sider, men når der er kampdag, så står han fandme skarpt. Ja. Så der må være brugt lidt timer foran spejlet der. Måske lidt ledende spørgsmål, hvis man har fulgt med på Ohis Instagram her i den her uge, men hvem spiser det mærkeligste morgenmad? Hvem spiser det mærke? Er det Kevin Tjent? Det er rigtigt. Omelet med Nutella? Hvad var det, han fik kombineret der? Det holder ikke. Det må være Kevin Tjent også. Den får han. Ja. Hvem har den bedste humor? Jeg ved godt, hvem der har den værste. Og det er i hvert fald Valis. Den er helt galt. Den bedste humor... Jeg synes sgu, at Gammelby, han er sjov mand, det er han sgu. Den kan vi godt give ham. Hvem er trænerens kæledægge? Det kunne godt være en Daniel Vass, tror jeg. De har virkelig brugt meget tid sammen her i opstarten. Jeg tror, det er lidt tilfældigt, men der har været nogle snakke i ny og næ, så det kan godt være ham. Det får han. Ja. Hvem har den bedste tøjstil? Det er i hvert fald heller ikke Valis, kan jeg godt afsløre. Hvis du spørger ham selv, er det nok. Hvis du spørger ham selv, så er det nok. Kevin Mensa, synes jeg ofte sådan, står okay skarpt i tøjet, så det kunne godt være ham. Hvem er bedst til golf? Nu bor I jo på sådan en golfresort. Nu var jeg lidt hård ved Kvist før, så jeg tror, jeg har hørt, han er ret skarp. Ham altså Kvistgården, ikke? Ja, Kvistgården. Ja. Ham og Mads og Bjur var meget ude at spille på Tenerife der, og der gik rygtet på, at han var den bedste. Hvem skylder mest i bødekassen? Det er afgjort Anis og Tjempe. Jeg ved ikke, de kører sådan en intern konkurrence om, hvem der kan få mest i bøde, tror jeg. Så en af de to. De vil gerne have en fed afslutningsfest. Det er også fint, ikke? Det er også det. Det bidrager også.